De fleste har hørt om World Trade Center i New York, men vidste du, at der også findes et i Danmark? World Trade Center er et af verdens største businessnetværk med flere end 300 World Trade Center i over 90 lande. World Trade Center Ballerup er et moderne businesscenter på ca. 18.000 kvadratmeter, hvor indsigt, udsyn, viden og netværk går hånd i hånd. Et flerbrugerhus, hvor både mindre og større virksomheder kan trives og vokse, og hvor du kan møde nye samarbejdspartnere og nye kunder i og uden for Danmark. World Trade Center Ballerup har alle de faciliteter og services, der forventes af et moderne businesscenter. Fleksible kontorlokaler, kantine, møde, udstillings- og konferencefaciliteter, fitness- og healthcare-center, samt en bemandet reception, der altid er klar til at hjælpe dig. Vi tilbyder lejemål i alle størrelser, hvad enten du har brug for en arbejdsplads i et delt kontor, dit eget kontor eller ønsker at indrette din helt egen afdeling. Fælles for vores løsninger er den høje standard og store fleksibilitet. Vores konferencecenter råder over 9 moderne møderum og et auditorium med plads til 150 personer. Så uanset om du har brug for et mindre rum til bestyrelsesmødet eller en større sal til konferencen, så klarer vi det. Alle mødelokaler har masser af dagslys og direkte udgang til grønne arealer, ligesom de er udstyret med alt i AV-udstyr. Mødefaciliteterne er placeret i stueetagen tæt på receptionen, og du og dine gæster er velkomne til at benytte det store loungeområde, ligesom I er velkomne i VTC-restauranten. Vælger du at drive din forretning fra World Trade Center Ballerup, får du gratis adgang til et stort moderne fitnesscenter, hvor professionelle instruktører og trænere står klar til at hjælpe og inspirere dig. Og i VTC Healthcare Center, der også er beliggende i huset, finder du over 20 professionelle klinikker, behandlere og terapeuter, blandt andet tandlæge, psykolog, fysioterapeut, stresscenter og kiropraktor. Du behøver således ikke bruge hele og halve fridage på at forklare dine behandlinger. World Trade Center Ballerup er placeret i et af Danmarks største erhvervsområder, der med god infrastruktur og central beliggenhed tiltrækker store danske og internationale virksomheder. Her er der højt til himlen, masser af plads og fri adgang til grønne arealer. Du undgår den værste kø og myldretidstrafik og finder altid gratis parkering lige uden for døren. Og ankommer dine gæster med fly, tager det kun 25 minutter i bil fra lufthavnen. World Trade Center Ballerup. En verden til forskel.